Christian Sivbæk hopper ind i stedet for, netop hentet i Vejle til den her sæson. Justesen, Mayron Jones. Mayron Jones! Supertankeren for Puerto Limón i Costa Rica lægger til havn i Elka Superligaen med mål. 1-1 for Jonas Dahls mandskab. Indlæg Justesen Jones. Vi snakkede om det for bare 2 minutter siden. Den kamp er slet ikke afgjort. Den er bare åben. Rigtig åben. Langt indkast tilbage, den her. Man tror, det er langt indkast tilbage. Ja, og Justesen gør sig fri. Af Feldmarte, faktisk. Damborg. Rik Damborg. Det vil de ærge sig over, Viborg, at Justesen finder plads mellem Rask og Feldmarte. Kommer væk fra Feldmarte og er så fri, som han er her, ikke? På et indlæg, der er så lang tid undervejs. Det vil du komme til at tale om. Det behøver ikke at være sådan. Det kan godt være, at han er meldt i dårlig form, den nye